Så det gør rigtig ondt. Det gør det jo ikke, det bare. Jo, det er bedst, det er derfor, det er Se drengene ved tude. Og vennerne, de nyder det. Ja, rigtig gode venner. Jeg synes, hvad det gjorde, så synes jeg, at det så gør jeg kraftedeme. Han vil gøre til woke. Og kigge, hvad jeg egentlig gør. Jeg noget nej. Nej, det er lige været. Det er for tvivl i hans øjne. Han er liderlig. Hvis jeg må prøve at finde Jeg prøver at lægge det her, fuld. Så du kan få fik andre i panden. Nå? Mange drenge kan få panden. der er en stille og rolig, vi skal selvfølgelig vognen til. Ja, men det går arme lidt. Det er præcis det, jo. Amazing. Der er en stille og rolig, ligesom med de små piger. Ja, ja. Den her, den viser jeg fandme ikke til andre. Jeg viser til din mor. Ja, okay, det må jeg ikke gøre. Den er kold, og den er våd. Det er en flink dame, der skal gøre det. Hånden der kommer mærke, og hvad hører det? Ej, hvad er det ønsker? Godt. Det bliver godt at vide, du. Sådan der. Og så er en mail. Amazing. Det gør nemlig, at du bliver nødt til at tage det sådan her. Fordi der er nogen, der har lavet dem med en lille kuglepind, så jeg har fået sådan en fin mærke. Så går du lige over til spejlet, uden at røre på de ører, tjekker du, om det er der, du vil have den. Er det ikke fint, det der? Der. Må jeg se? Er det ikke der Pacer sidder? Nej, den sidder lidt længere op. Prøv lidt. Skal den... Du må godt komme lidt længere op. Lidt højere. Ja. Så der er lige en... Har du noget at sige til din mor? Jeg synes, det gør selv ondt. Hold da kæft, du skal og det er i tude. Det gjorde ikke, det siger lidt, når det kommer ind i. Det er simpelthen vaccineret med. Nej, slet ikke. Ja. Så må du gå ind og kigge igen. Så er det pladser der. Ja. Det. Oh shit. Det er ikke noget, der er i hovedet til dig. Du skal bare sidde helt stille. Og så er der også. Hej, hvad? Er du klar? Så kan fucker, man. Skal du ikke med? Ja. Hvor godt. Det var godt. Er du okay, eller skal jeg sparke dig over knæet, så du... Spark mig! Må jeg se det? Hvor er du fej? Nej, så nu. Jeg er gået i chok-tilstand. Han ligner en homo. Åh, fuck. Jeg er homo. Min ben ryster. Nu skal vi lave... Hvad var det, vi skulle lave? Så er det nu, der står. Vi skal også have det. Vi skal lige stå på det, vi skal ned og købe sådan noget. Ja, vi skal ned og købe noget vest. Ja. Shit. Kom nævner man. Nej, men den er opdaget, den ikke? Nej. Du var stadig? Ja. Nej, der var det ikke. Hvad må du ikke lægge sig? Jeg må ikke røre det. Må vi ikke røre det? Nej. For betændelse. Skal du så sove med den? Ja. Det er sjovt de første par dage, Nathan. Når du ligger med den i de første dage, så er den bare øm, den er. Jeg sover altid på højre. Du må ikke have headset på. Nej, heller ikke. Eller hue. Det her kat blev udlagt. Eller hue. Jeg bruger heller ikke hue. Jeg bruger skørt. Og jeg har ondt i mit øre. Tvungen nu. Ej, det bliver bare under at brænde. Ja, det sviger. Det er meningen med det. Nu er jeg ret for Det er happy hour, det her. YouTube. YouTube.com. Jeg kan ikke se noget. Hvorfor drikker du ikke med den der hun er Øj, døgnerne. Jeg har ikke gjort, du har kraft med af dig. Ja. Jeg gjorde der ikke, jeg siger alligevel. Nej, det er ikke mig, jeg er ligeglad, det er ikke mig, det der. Så meget ære har jeg sgu.
Det kan man kun sige der, eller nej? Har det ikke været en? Han vil gerne have den her også. Det er godt. Jeg vil gerne have 4. Ja.